det her er mega fed cykel. Hold kæft, den fed. Hvis jeg havde 150.000, så havde jeg købt den en. Men det er en 4-takter, og det er 250 kubik, og den skal ikke have noget sæde. Trialsporten, den går ud på, at man skal forcere noget meget vanskeligt terræn. Uden at røre jorden med fødderne. Og ved at man så har gravet ned der og fjernet det behagelige sæde, så kan man komme helt ned i den svenske. Og rigtig lægge alt tyngden nedad. Og det er også derfor, at motoren den hænger sådan rimelig lavt og rimelig tung lige midt på. Så kører vi ikke med ret meget luft i dækkene heller, det gør også, at nogle af de rigtig svære ting, de bliver en lille smule nemmere i virkeligheden. Så det er altså trial. Og jeg startede med at køre motocross, da jeg var 10 år gammel, og så har jeg gjort det i 12 år, og har hygget mig med det. Og så har jeg så skiftet over til at køre det her og nogle andre motocross-skader. Men primært det her. Og selvfølgelig har jeg kommet til skade mange gange. Jeg har siddet i kørestol, dengang jeg var 15 år, og jeg brækkede begge mine ben, og så har jeg så brækket begge mine arme også på en anden anledning. Så selvfølgelig er det farligt, og derfor så kører jeg også med en flot farverig hjelm, så jeg passer på hovedet. Færdig for i dag. Det var jo et fantastisk arrangement, I havde arrangeret her. Ja, det ja, er overvældet. Ja? Jeg er imponeret og også lidt stolt af min besætning. Og, ja. Plus jeg, der er med til at gøre det specielt. Kunderne og udstillerne og folk, der har været med til at gøre det her. En kanonoplevelse. Ja, der var rigtig mange mennesker. Og der var også rigtig mange ting at kigge på. Hvad har du fået kommentarer med på vejen? Det med, altså det stuntshow, det trækker selvfølgelig kejler. Det er jo klart, at sådan en knej som Peter Weiss, som er en drengrøg over alle grænser, som kan nogle ting på en motorcykel, og helt nede på jorden, ud blandt publikum og hygge sig, det er fedt. Ja. Kørsel uden kørekort, det er nok den, der har trukket flest folk til. Altså, familien Danmark kunne jo komme op med deres børn,
moren kunne også køre. Folk, der ikke har kørekort. Ja. Det var større tilløbsstøvning, end jeg havde regnet med. Ja. Nu har der jo været rigtig mange mennesker her og kigge, og de har fået pølser og vand, og været ude og prøve at køre cykler. Har du fået solgt noget? Det har jeg faktisk ikke engang helt styr på. Der er røget udstyr, ja, og der er røget tilbehør. Men der er ikke røget nogen cykler. Der er ikke røget nogen cykler. Det kommer. Ja. Jeg har lidt at arbejde med, eller jeg har en del, jeg skal arbejde med. Og som der var en af mine kunder, der sagde, det er ikke noget, jeg skrev ned. Jeg skulle have fingeren ud af røven og ringe tilbage igen og give ham den bytpris, han har spurgt om 3 gange. Så. Ja. Så jo, jeg skal i gang med den store regnmaskine nu her på mandag og høre min leverandør, hvad jeg kan få af cykler. Ja. Det er jo ligesom mig, det. Har I problemer med at få cykler? Ja, det er lidt træls, at krisen er overdrevet eller væk, og så kan man komme i gang med at sælge. Og så det kniver med at få cykler fra Japan. Ja, det er klart. Det har en kæmpe indkring. Og altså, ES6'eren. Du kender jo til 75.000, det er mobile billigt. Det er jo fantastisk. Den er usolgt. Altså folk lige står i kø, ikke? Det er jo et hammergodt ting. Ja, det er det. Og det er jo primært den, Z7-halleren, CBR 600'en. CBR 2-halleren har også været attraktiv, ikke? Det er jo særligt det her mellemklassecykler, folk de går efter. Så. Nu når hele arrangementet her er slut, hvad skal du så lave i morgen? Jeg tror, jeg skal prøve at køre. Spise resterne af pølserne og brød, hvis der er noget tilbage. Ja. Rødt op selvfølgelig, men jeg tror, jeg må prøve at køre lidt også. Jeg håber, at du holder det. Så du også kommer ud og køre lidt? Ja, jeg vil også lige ud og køre lidt. Ja. Men klart, der er oprydning. Der er en del oprydning. Ja. Men i modsætning sidste år, hvor det hele er skyllet væk, så har det været en fed oprydning. Det har i hvert fald været helt perfekt at være. Ja, det er ikke værd, at vi kan klage over i år. Nej, det er det ikke. Henrik, tusind tak, fordi vi måtte komme, og vi glæder os til at se dig igen næste år. Helt sikkert. Tak for besøget. Og til jer andre derude, så er der selvfølgelig masser af arrangementer her hen over sommeren, så husk at kigge rundt omkring på forskellige hjemmesider. I kender dem selv. Det var i hvert fald alt, hvad vi havde valgt at bringe for denne gang. Vi ses igen på mcf2.dk. Hej.